Velkommen her til Gentofte Bibliotek, hvor vi har besøg af nogen, som har været med i den film, som vi lige har set. Jeg vil egentlig helst, hvis de kunne præsentere sig selv. Jeg kan starte med at sige, at jeg hedder John, og jeg er her for at interviewe jer. Hvis I starter med at præsentere jer, ja. Hvem I er, og hvad jeres relation er til filmen her. Jeg hedder Lea Løbger, og jeg har været med til jeg har produceret filmen. Det vil sige, at jeg har været med til at planlægge alt det, der skulle ske med optagelserne, og så har jeg været med til at finde på historien. Sammen med instruktøren, som hedder Jakob, som desværre ikke kunne komme i dag. Ja, og jeg hedder Carla, og jeg spiller Carla i filmen. Og jeg hedder Niels Buchholzer, og er fotograf på filmen. Og planlagt alt det visuelle. Ja, okay. Det kommer til at foregå sådan her, at I kan få lov til at stille spørgsmål, hvis I vil, til dem, der sidder heroppe, hvis der er nogle ting, I synes kunne være spændende at vide om det at lave en film. Så er der samtidig også nogle børn rundt omkring i landet, som kan stille spørgsmål via palleskavebod.dk, hjemmesiden derinde. Så derfor, hvis I gerne vil spørge om noget, så vil jeg gerne lige, hvis I markerer, fordi så kan vi tage spørgsmålene hen ad vejen. Sådan, så der både bliver plads til jeres spørgsmål og alle de andre børns spørgsmål. Men det første spørgsmål, som vi har fået ind, det er, hvor lang tid tager det at lave en film? Og det er jo noget, som I alle sammen kan svare på, så jeg ved ikke, om der vil tage den. Jamen, jeg kan starte med at sige, at det tager rigtig lang tid at finde på historien, og planlægge og gøre sig klar til at lave filmen, og også finde ud af, hvem der skal være med, og hvem der skal spille med. Men selve optagelserne, altså når man filmer filmen, det tog 2 uger for den her film. Og så bagefter, så klipper man den og laver lyd og musik og alt det der, og det tager, hvad har det taget? 3-4 måneder. Ja, og så har vi forberedt den også sådan aggressivt, eller sådan voldsomt i, 2 måneder? 2 uger, sådan fuld prep, og så har Lea og Jakob været i gang nogle måneder før. Ja. Ja. Så hele processen, den kan godt være rimelig lang fra start til slut. Ja. Men optagelserne, cirka 2 uger har det taget. Og det her, det er jo en kortfilm. Den er jo kortere end en film, man ser i biografen. Mm-hmm. Så en film, man ser i biografen, den tager måske 7 uger at optage. Ja. Yes. Så er der et spørgsmål til dig, Lea, som er, hvad laver man som, hvad laver en producer? Hvad en producer laver? Ja. En producer planlægger alt det, der skal foregå. Det vil sige, at man laver aftaler med alle dem, der skal være med. Man er samtidig også den, der skaffer pengene til at lave filmen, fordi at, folk skal have løn og have noget at spise, og, og der skal lejes noget udstyr. Så man er den, der planlægger det, og så skaffer man pengene, som skal bruges til at lave filmen. Okay. Og også lige tillægge det, og vores chef, altså Lea er den, der har ansvaret for, at vi får filmen. Man kan sige, ja, hvis man skal være sådan helt overordnet, så har jeg sådan det økonomiske ansvar, altså ansvaret for pengene, og Jakob som instruktøren, han har ansvar for, hvad det er, filmen handler om, altså det kreative ansvar. Ja, okay. Så du er bossen, men du er så også den, der sidder med alt ansvar, kan man sige, på den side. Ja, okay. Hvorfor hedder filmen Vildfugl? Det er der nogen, der har spurgt om her inde på nettet også. Den hed først noget andet til at starte med, ikke? Ja, den hed De Små Fugle. Ja. Ja. Hvorfor tror I, den hedder Vildfugl? Er der nogen, der har et gæt på det? Af jer, der sidder her? Hvad tror du? Hvad siger du? Ja. Ja, Fordi der var en fugl med. Den hedder det også, fordi at hende her Carla, det var i hvert fald vores tanke, da hun havde en fugl. Men hende her Carla, som spiller rollen, hun er sådan lidt en, der godt kan lide at være ude i naturen og være sådan for sig selv. Så en person, som er sådan, kan man også kalde en vildfugl. Mm-hmm. Så derfor så synes vi, at det havde 2 betydninger. Både der var en fugl med, og det også var lidt ligesom hun var. Ja. Der er kommet et spørgsmål mere ind her, som er, hej, vi har lige set filmen her i Holbæk, og Emilie på 9 år vil gerne høre Carla, om det ikke var uhyggeligt at skulle skubbe Mikkel ned, selvom det måske var en dukke. Altså, det var ikke en dukke.
Det var Mikkel, men der var ligesom, vi havde sådan nogle stuntmænd med, som havde lavet sådan en madras, den var måske, i stedet for at der var 9-5 meter ned, så var der måske 1 meter ned, og så landede han på en madras. Så jeg havde fået at vide, hvordan jeg skulle skubbe ham ned af de der stuntmænd, og så skubbede jeg ham ned på en madras, så han landte blødt. Men var det ikke lidt mærkeligt, lidt uhyggeligt, selvom du godt vidste, at han ikke faldt længere end det, at du skubbe ham ned igennem hullet? Jeg tror lidt, at han synes, det var mere uhyggeligt, end jeg gør. Okay. Så. Ja. Men det var lidt grænseoverskridende, at skulle skubbe en person ud over noget. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg stod ved siden af og så det sådan lidt væk fra kameraet det hele. Jeg vil sige, jeg synes, det så rigtig uhyggeligt ud. Og jeg synes især, det var uhyggeligt at høre dig skrige. Så det var rigtig ubehageligt. Ja. Carla, til dig, hvad var den sjoveste scene i filmen? Er der nogen, der har spurgt om her? Jeg ved ikke faktisk, om det nok var den, hvor jeg skulle skubbe ham ud over. Eller jeg vil faktisk sige, at fuglescenerne var også rigtig sjovt, det hvor jeg sidder med fuglen. Selvom at den der fugl var lidt irriterende nogle gange, og sked på mine fingre og sådan noget. Så var det også meget sjovt at sidde med en fugl på hånden og i hovedet og over det hele. Jamen, var det ikke... altså, det er jo en rigtig fugl. Ja. Og den var tam nok til, at du bare kunne sidde der med den. Ja, og så der var sådan nogle mænd, der havde sådan en snor, der sad fast i fuglen, eller på sådan dens ben eller sådan noget. Så hvis den fløj, så hæv det lige snoren. Okay. Så. Ja, det kan man jo så ikke se. Men det er der jo nogen, der har sørget for. Ja. Så der er nogen, der har spurgt, er det en rigtig fugl, du har inde under jakken? Nej, det er det ikke. Det er en lille bamse. Det er en lille bamse? Ja. Okay. Så det havde måske også været lidt svært. Ja, det var nok blevet lidt sur, den fugl. Der er nogle børn her, som også gerne vil spørge om noget. Og hvis vi starter med, hvad vil du gerne spørge om? Hvad hedder fuglen, bliver der spurgt? De kaldte den Jay. Ja. Fordi det var en skovskade, og på engelsk så hedder den en Jay. Ja. Og så dem der havde den, de kom fra Polen, og de kaldte den noget andet, som jeg ikke kan huske. Jamen var det ikke noget med, at det var en ung hanfugl? Ja. Fordi så kunne de bedre holde styr på den. Ja. Var det ikke sådan? Og så tror jeg ikke rigtig, den hed noget. Jeg ved ikke, om du gav den noget navn, Carla? Altså, den hed bare krabat. Ja, bare krabat. Ligesom den gør i filmen. Og hvad vil du spørge? Fordi der hvor Mikkel han kommer, så hvordan kan fuglen så flyve ud, hvis det bare er en bamse? Okay, ja, der er et tidspunkt, hvor Mikkel kommer bagfra, så flyver fuglen ud. Ja, men der har hun jo fuglen siddende oven på hovedet på det tidspunkt, ikke? Da Mikkel kommer bagfra ved fange fuglen. Så er det nok derfor. Og der er det jo en rigtig fugl. Men hvis man laver sådan noget, hvor man har for eksempel en bamse, som er fuglen, så gør du det, du optager, du filmer det, og så stopper du kameraet, hvor bamsen er der, ikke? Og så tager du lige den rigtige, så stopper du kameraet, så tager du den rigtige fugl tilbage, og så starter du igen. Det der, så kan man lige se, så er der sådan en klip. Så det er jo lidt snyd, når vi laver det. Ja, men det er okay. For at få det til at virke rigtigt. Mm-hmm. Et spørgsmål mere her fra publikum. Dig i den rødternede skjorte. En gang skulle jeg prøve at lave en film, og så havde vi kun en halv time til det. Ja, okay, ja. Kunne du nå det? Det kunne I godt nå. Selvom I kun havde en halv time til at lave den, så fik I lavet en film. Sej. Ja. Og så er der et spørgsmål mere hernede fra. Hvor lang tid tager det at lave replikker? Replikkerne til filmen. Det er jo så Jakob, som ikke er her, der har lavet dem. Men har han lavet dem i fællesskab med jer? Ja, med dig, ikke? Jo, altså vi har jo gennemgået dem sammen. Replikkerne, og han har fortalt mig, hvordan han kunne tænke sig, at de skulle siges og sådan noget. Så på den måde har vi vel lidt lavet dem sammen, men jeg har jo ikke været med til at skrive hverken historien eller replikkerne rigtigt. Nej. Så, men der er nogen her, der har skrevet inde på nettet også til dig, Carla, om du synes, det var sjovt at lave film? Det var rigtig sjovt. Det var anderledes. Jeg har ikke prøvet at lave sådan en slags film før, fordi der var jo både stunts med, og vi havde stuntmænd, og arbejde med en fugl, og det der med, at vi var så meget udenfor. Mm-hmm. Det var bare nogle ting, jeg ikke rigtig havde prøvet før. Ja. Så
Det var meget sjovt. Det gjorde det lidt sjovt at få lov til at prøve noget Ja. nyt, ja. Ja, dig med den sorte bluse, hvad siger du? Hvordan har det været at være i skoven? Hun spørger, hvordan det har været at være ude i skoven og filme. Det var meget sjovt. Det var lidt koldt, men ja, det var sjovt at også være udenfor hele dagen, og det der med altså det var jo sent om aftenen nogle scener, og tidligere om morgenen, kan jeg huske. Så det var også hårdt, men ja. Ja. Det var dejligt. Der er også nogen inde på nettet, der har skrevet om, hvorfor at... det er så et lidt andet spørgsmål. Det er sådan mere til selve handlingen i filmen. Hvorfor skændes Mikkel og Carla så meget i filmen? De virker sådan lidt meget vrede og sure, eller især Carla måske. Men det er måske... Det kan jeg godt svare på. det kan du godt svare på, Lea. Jeg kan i hvert fald svare på, hvorfor vi synes, at det var vigtigt, at det Ja. skulle handle om det. Jeg har selv en lillebror. Mm-hmm. Og da jeg var lille, så synes jeg simpelthen, han var så irriterende. Og han ville gerne være sammen med mig, og han skulle bare ned med nakken. Fordi jeg synes han var irriterende, og han var slet ikke sjov at have med. Og så ville vi gerne lave en film, hvor det handlede om det, at man synes, at ens lillebror er irriterende. Men så hvis man kommer til at gøre noget, som man fortryder, så finder man jo ud af, at man rigtig godt kan lide sin lillebror igen. Alligevel. Og vi ønsker, at man ikke havde været så sur, og man ikke var blevet så vred. Altså, jeg har jo 2 søstre, både en storesøster og en lillesøster, og jeg kan tydeligt huske, da jeg var lille, hvordan jeg elskede at følge efter min storesøster, og ville være sammen med hende og hendes veninder, og hvor irriterende hun synes, det var, og hvor irriterende jeg synes, det er, når min lillesøster følger efter mig og mine veninder. Så det er måske ikke alligevel... Sådan, det er måske meget normalt, sådan som Carla hun er over for sin lillebror. Det tror jeg. Så, men ham der spiller lillebroren i filmen, hvad hedder han? Er der nogen, der spørger? Han hedder Albert. Han hedder Albert. Hedder han ikke Alfred? Nej. Var det ikke Alfred? Jeg tror også, det var. Alfred, undskyld. Alfred. Ej, jeg skal lige sige, det er 2 år siden, vi lavede filmen Ja, nu. det er det med, hvor lang tid det tager at lave en film og sådan og få det. Hvad hedder det? Og kom han blev jo skubbet ned der. Kommer han til skade i filmen rigtigt? Det er der nogle børn, der gerne vil være lidt sikre på, at det gjorde han, eller det gjorde han ikke. Nej, vi havde stuntmænd med hele vejen, som ligesom hjalp os igennem. Ja. Og sørgede for, at alt var ligesom var gennemøvet og gennemsikkert og så videre. Så han kommer ikke rigtig til skade, men han slår sig lidt. Okay. Var det ikke den scene, hvor du sparker ham i Jo, maven? der slog han så lidt. Ja, der blev du lidt. Ja, det blev jeg lidt revet med. Ja. Lidt for ivrig. Ja, jeg tror også, det er det take, der sidder i filmen, er det ikke det? Jo, det er det sikkert. Det tror jeg også. Ja. Der er nogle børn her, der også gerne vil spørge om noget. Hvad vil du spørge om? Altså, skulle du gøre tingene om og om igen? Det hun spørger om, det er, om du skulle gøre tingene om og om igen, når I optog. Det skulle jeg. Og selvom at man måske havde gjort det rigtigt, så skulle man måske gøre det igen, for lige at være sikker på, at alt er gjort helt rigtigt. Og så skal man have det fra forskellige vinkler. Så skal man have et stort billede, og helt tæt på nogen, og helt tæt på nogle andre, så man skal lave det rigtig mange gange. Okay. Og hvad vil du spørge om det om bagved? Ja, Hvorfor vil du ikke have fuglen med tilbage igen bagefter? det der vil jeg spørge om er, hvorfor at du i slutningen af filmen ikke vil have fuglen med tilbage, da I går der. Skal jeg svare på det? Ja, vist. Altså, jeg ved det jo måske ikke helt så godt som Lea. Nej. Jeg tror lidt, det er fordi, jeg føler, at den der fugl har skabt nok problemer nu. Mm-hmm. Eftersom at den næsten var skyld i, at min lillebror kom til skade. Ja, Hvis man kan sige det sådan. Det var i hvert fald det, vi tænkte, okay. da vi lavede historien. Ja. Der står her om dig, Carla, om du har været med i andre film. Det har jeg. Jeg ved, I er nok lidt for små, men jeg har lavet Mikkel og Guldkortet, som er en julekalender, der blev sendt i 2008, tror jeg vist. Så har jeg lavet nogle andre kortfilm, blandt andet en med Bubber om sådan hospital, og en pilot til nogle film, og så har jeg lavet nogle scener i en voksenserie, der hedder Den, som dræber. Og så har jeg også lige lavet en anden kortfilm her også
i efteråret. Så Hvad hedder det? den tror jeg også, I er lige for små til. Den hedder 00, Okay. tror jeg også. Jeg kan faktisk Ja. ikke huske det. Og der er så nogen her, der gerne vil vide, hvordan, Carla, er det at se sig selv i en film? Hvordan synes du, Altså, det er? Det er så det, de Jeg gerne vil vil ærligt vide. indrømme, at jeg kan ikke lide det at se mig selv. Når jeg er alene og sidder på min værelse, så kan jeg måske godt lige ende og se det. Men hvis jeg skal vise mine veninder, hvad jeg har lavet, så plejer jeg som regel at forlade stuen. Fordi jeg kan ikke lide at se folks ansigtsudtryk, når de ser det. Jeg kan ikke lide at se deres reaktion. Jeg kan ikke lide at se mig selv på sådan et stort lærred. Og høre sin egen stemme, synes jeg også lyder forkert. Så ja, det kan jeg ikke lide. Nej. Okay. Og et spørgsmål mere inden fra nettet er, Janus, som er med i filmen, hvad hedder han rigtigt? Jeg tror, det må være en test for Ja, at nu har vi jo om bevist, at jeg ikke kan huske noget, så jeg Det er far-karakteren, ikke? Nej, det er... Nå, det er langt, ja. Ja, Det kan jeg Sofus. ikke. Sofus, ja. han hedder Sofus. Okay. Lad os se, om der er nogle børn mere, der gerne vil spørge om noget. Hvad vil du spørge om dernede? Var det virkelig en rigtig dreng, der hvor hun trækkede ham på vejen? Okay, der er et tidspunkt i slutningen af filmen, hvor du trækker en dreng hen af vejen, eller ude i græsset der. Var det en rigtig dreng, eller Ja, var det... det var rigtig Alfred. Ham trak jeg, og jeg kan huske, det var rigtig, rigtig hårdt, og jeg skulle gøre det om og om igen. Og jeg kom ned fra sådan et helt mørkt sted, og det var rigtig uhyggeligt, og det var midt om aftenen. Og jeg skulle trække ham op ad en bakke, og jeg var så forpustet, hver gang jeg kom derop. Og det kan I også se i filmen. Jeg er helt forpustet og træt, og jeg er rigtig træt og forpustet. Okay. Og jeg kan huske, jeg blev så sur på Jakob, hver gang han sagde, at jeg skulle gøre det om igen. Det var den aller sidste dag, var det? Ja, det tror jeg, det var. Ja. Okay. Og hvad vil du spørge om? Faren og moren. Dem, der spillede faren og moren, er det det, du gerne vil vide, hvad de hedder? Okay. Faren hedder Det- Jon. Og moren hedder Laura. Ja. Laura Jungdal. Okay, ja. Men ellers så kan man også, hvis man går ind og ser filmen igen, så kan man jo til sidst, der står der, hvem der har spillet hvad i filmen. Så kan man se, hvem det er, der har spillet med i filmen, ikke? Så. Og det er et spørgsmål mere til dig, Carla. Om du vil være skuespiller, når du bliver stor, har de spurgt. Det ved jeg ikke endnu. Lige nu, der har jeg ikke rigtig nogen planer om, hvad jeg skal være, når jeg bliver stor. Jeg går stadig i folkeskole, så jeg tror, jeg skal i hvert fald i gymnasiet og det hele, og så må jeg ellers, jeg regner det med at tage en uddannelse. Men ellers så må jeg se, hvad der sker. Hvad klasse er det, du går Jeg går i? i 8. 8. klasse. Så du er, hvor gammel er du? Det er der også Jeg nogen, der er vil vide 14. herinde. Du er 14 år. år. Ja. Okay, ja. Dig med den grønne hue. Du har også et spørgsmål, eller? Hvor I han er dag? hen? Hvor spørger du, hvor ham drengen er henne nu? Ham, der spiller Mikkel? Ja, Ja. det ved jeg ikke. Vi har ikke inviteret ham med i dag. Vi har valgt at invitere Carla og Lea og Niels med i dag. Så, og det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der ved, hvor han er henne. Men Jeg tror, han er i SFO. ja, han er nok i SFO i dag. Er det din der er nogen herinde på nettet, der også spørger, om det er dine rigtige forældre, der er med i filmen? Nej, det er det ikke. Det er 2 skuespillere, Det er to Som, skuespillere. jeg mødte under Ja. filmen. Okay. Og hvad vil du spørge om? På et tidspunkt, så græd hun, og så var jeg rigtig tår eller fest. Okay, ja, det er jo en af de der rigtige skuespillerspørgsmål. Der er et tidspunkt, hvor du græder i filmen nemlig. Er det rigtige tårer, bliver der spurgt? Eller Altså, det er rigtige tårer, men det var ikke nogen, jeg selv fik frem. Jeg fik sådan noget, hvad var det hed, i øjnene? Er det sådan noget mintvand, eller sådan Ja, noget, der sådan noget, klør, der svir lidt i øjnene, som så gjorde, at jeg fik tårer i øjnene. Og så Okay. kunne jeg så spille, at jeg græd. Så det var ikke fordi, du var ked af det på det tidspunkt, Nej, jeg var da I ikke ked af indspillede den scene? Nej, Nej. var jeg ikke. Okay. Og hvad vil du spørge om? Hvorfor er du så glad? Hvorfor er du så glad for at hjælpe fugle og naturen i filmen? Okay, der bliver spurgt om, i filmen, der er du meget glad for naturen og for fugle, og hvorfor det? Det er måske et lidt svært Det spørgsmål er at måske svare lidt svært. på. Altså, jeg ved ikke helt så meget om rollen, men jeg vil måske tro, at det er... Altså, jeg bor jo ude på landet, så
man er jo bare meget i naturen i det hele taget. Så du har da også selv sådan, at du er glad for naturen Nej. og sådan? Altså, selve Carla i filmen Carla i bor ude på filmen, landet. mener Jeg du? bor i Fyn. Okay, ja. Vi havde tænkt, at hun var sådan en, som godt kunne lide at være sammen med dyr. Ja. Så der er ikke rigtig noget sådan helt svar. Nej. Okay. Så er der nogen, der spørger Mikkel i filmen, hvor gammel er han? Ham, der er lillebror. Han var lige fyldt 8 dengang. Okay. Så han spiller også en dreng, der er omkring de 8. Ja. Ja, okay. Og så dig i den lyserøde, hvad vil du spørge om? Er det længe siden, vi har lavet film? Ja, Ja, det er 2 år siden. det er hvor længe siden det er, filmen blev lavet, ja. Det var i efterårsferien, ikke? Jo. Jo, det var Faktisk lige omtrent præcis. ligesom nu for 2 år siden. Det var da I gik i gang med at lave filmen? Ja, der gik Ja. vi i optagelse. Okay, ja. Og I var så færdige med filmen, de der? Sådan efter jul, ikke? Sådan Jo. Ja. Jo. ind i det nye år. Mhm. Den der. Okay. Og så, hvad vil du spørge om? Er Mikkel din lillebror? Nej, Om Mikkel er din lillebror i virkeligheden? det er han ikke. Han er også bare en skuespiller. Han er en skuespiller også, Ja. ja. Der er ikke nogen af dem, der er med i filmen, som er i familie med hinanden sådan i virkeligheden? Nej. I er skuespillere alle sammen? Ja. Og spiller rollerne? Okay. Der er nogen herinde på nettet, der gerne vil vide, om Carla, om du har nogle dyr, og hvad det er for nogle dyr, som du har, hvis du har nogen. Jeg har 2 hunde, Du har 2 hunde. så Hvad er det for nogle hunde, du har? det er 2 labradorhunde. Ja. Ja. Så. Og dem er du. Dem er du glad for at gå Ja, ud det er jeg glad fra. for. Ja. Så lad os se en gang. Hvad vil du spørge? Ja. Hvor mange år er ham der dreng, du gerne vil vise filmen til? Det er den dreng, som Carla møder inde i filmen. Er han ikke Jeg var lige så gammel. på min Ja, alder, så han Han må... er på din alder? Ja. Ja. Yes. Og så tror jeg, der er en herovre, der gerne vil stille et spørgsmål. Har du egentlig tjent penge på det? Han, Jeg har altså også et par flere spørgsmål, men har du tjent penge på det? han vil gerne høre, om du har tjent penge på at være med til at lave en film. Altså denne her film? Ja, jeg tror, at... Eller om Kan det jeg er ikke noget, du har rigtig gjort huske. gratis. Jo, Okay, det kan jeg sige, det gjorde det. det har jeg. Okay. Ja. Men det kan være, at dine forældre tager sig af det. Altså, ja, Øhm, de bliver gemt, til når jeg bliver voksen. De bliver gemt til et senere tidspunkt, Ja. Ja. Okay. Så i filmen, der er der et tidspunkt, hvor at Carla, hun får en lussing af sin far. Giver han dig en lussing i virkeligheden? Eller er det... Hvordan er det? Nej, det er også noget, vi lærte af stuntmændene, om Ja. hvordan han skulle give mig en lussing, så det lignede, at han gav mig en lussing, men han gav mig ikke en rigtig lussing. Okay. Så. Men den ene gang der, hvor du sparkede Mikkel i maven, der var det... Altså, vi Næsten et havde rigtigt lært, spark. hvordan det var, at man sådan skulle sparke ham, uden at sådan sparke ham hårdt, ikke? Mm-hmm. Og jeg tror, at jeg måske sparkede ham lidt hårdt. Lidt hårdt, så det blev lidt mere rigtigt Ja. lige i situationen. Der er nogen herinde, der gerne vil vide, de hunde, som du har, Carla, hvad hedder de? Den ældste hedder Smilla, og den yngste hedder Penny. Den yngste hedder Penny? Penny. Okay, ja. Lad os se en gang her. Hvad vil du gerne spørge om? Du sidder dernede. Ja, det er dig. Har du glemt, hvad det var, du så spørger om? Ja, det er også okay. Hvad vil du gerne spørge om? Min far arbejder også med sådan noget tv og film, og så han arbejder sådan rigtig meget med replikker. Okay, ja. Din far arbejder meget med film også. Ja, Det tager ret lang tid, siger han. ja. Det tager lang tid at lave replikker. Ja, men det kan jeg også fornemme heroppe over. Hvad vil du spørge om? Altså i filmen tilhører, dem i filmen tilhører, dem i filmen så også det hus i virkeligheden. Om det hus, som filmen er blevet optaget, der hvor familien bor, om de bor der i virkeligheden. Det, Nej, fordi de er ikke en familie i virkeligheden. De bor hver især, så bor de et andet sted. Så det var bare et, vi havde lånt. ja. Hvad vil du gerne spørge om? Har jeg jo egentlig også skiftet tøj på en af filmen? Om de har skiftet tøj, mens de skal Eller lave... nej, om
scene, så har I noget andet tøj på, og så på den anden scene, så har I noget andet tøj på. Okay. Altså, den her film, den foregår på en dag, så der er de det samme tøj på hele tiden. Bortset fra der, hvor Mikkel kommer hjem. Ja, der hvor Mikkel kommer hjem, det er rigtigt, så fik hun noget andet tøj på. Så havde hun sådan en tørklæde på. Og, Ja, i slutningen af filmen Ja. der. og så bare lige det sidste, har I også skiftet egentlig, altså gjort det samme i sådan nogle andre film? Altså bare har Og jeg taget skifter tøj. noget... Jeg altså tror- om I havde noget forskelligt på i nogle andre film? Altså, du- hvis man gerne vil gøre det sådan, at for eksempel hvis der er gået en dag eller 2 dage, så det man tit gør, det er, så giver man dem noget nyt tøj på, for at vise det. For lige. Det er jo en ret smart måde at gøre det på. Så kan man se, Det var det, jeg tænkte på. Ja. Så er der nogen herinde på nettet, der gerne vil vide, jeg tror det er til dig, Carla, om du er god til at synge. Nej. Jeg Det ved er du ikke, om hvor nogen skulle få den del. Jeg er ikke god til at synge. det Det er er du Alfred. ikke. Det, Ja, Ja. det er han. Rigtigt. Han Han synger, går til kor. ja, han synger i spirekoret. så hvis Alfred havde været her, så kunne det være, at vi kunne have fået en lille hurtig sang. Ja. Så, men det er nok ikke noget, du vil bevæge dig ud i, Carla. Nej. Hvor mange år var du, da filmen blev færdig, er der nogen, der spørger? Der var jeg vel 12 eller 13. Ja. Ja, nok, jeg var nok 12-13. Ja. Jeg ved det ikke helt. Omkring 12-13 år. Omkring 12-13 år. Okay. Vi får lige et spørgsmål mere nede fra publikum her. Hvad siger du? Ja, I filmen er det så forelsket i ham der drengen. I filmen? okay. Det, som bliver spurgt om, det er, at i filmen er Carla så forelsket i ham, drengen. Det må næsten være, Ja. være Janus. Ja, der bliver ment. i filmen der er hun. I filmen, der er I hun. virkeligheden, der er jeg ikke. Nej, okay. Jamen, så lad os få et spørgsmål mere her fra publikum. Hvad vil du spørge? Hvad farver din hunde? Der er mange, der er interesseret i at høre om din hunde, Carla. Hvad farve er de, bliver der spurgt? Den Smilla, hun er sort. Og Penny, hun er sådan lidt beige-gul. Okay. Så. Så lad os høre hernede fra. Hvad spørger du om? Hvorfor vil hun væk fra sin far, da faren prøver at sige undskyld? Okay, det der bliver spurgt om, det er, at i filmen, der løber Carla jo væk fra sin far. Faktisk 2 gange løber hun væk fra sin far. Og så bliver der spurgt, hvorfor løber hun væk fra faren, når især til sidst, hvor han gerne vil sige undskyld til hende. Er der nogen af jer, der kan svare på det? Hun er vel nok ret sur på ham. Han slog hende. Jo, men Ja. jeg ved ikke, Ja, om du og har jeg, andet tror, på. jeg tror også, hun er bange for, at han stadig er sur. Nok det. Okay. Der står her inde på nettet, er der nogen, der har skrevet, til sidst, da der sad en fugl i stativet. Var det så krabat, eller var det bare en anden fugl, der sad deroppe i det der stativ? Der var det krabat. Var det ikke sådan? Vi havde en masse fugle med, men lige der var det krabat, ja. Okay, Jeg stod og ventede i lang tid, før han skulle flyve afsted der. okay. Ja. Det kan du huske. Ja, det kan jeg godt huske. Det Når var du stod med tidlig, kameraet en der. tidlig kold morgen, den Ja. morgen der. Og solen stod op. Og solen stod op, og vi Ja. havde travlt. Ja. Jamen, men det var krabat der, på det tidspunkt i hvert fald. Ja. Ja, okay. Og hvad vil du så spørge? Ja, Er det sjovt at have en fugl på hovedet? der bliver spurgt, om det er sjovt at have en fugl på hovedet, Carla. Ja, det var meget sjovt. Det var også lidt mærkeligt. Specielt fordi at den også blev ved med at hakke i mit hoved med næbet. Det gjorde lidt ondt nogle gange. Men ellers så var det var meget spændende at prøve at have en fugl på hovedet og flyve op på mit hoved og sidde på mine fingre. Og Jeg synes, du var ret modig, for den kunne altså godt finde på at bide. ja, hovedet også. det var nemlig det, Altså. den bed også. Når den sad på mine fingre, der bed den også. Og ja, der var også tid på, hvor den sked på mine fingre. Og jeg kan huske, de puttede sådan noget mad op i hovedbunden på mig, for at den blev siddende og spise det der mad, der sad i hovedet. Så Og den var også ret stor, ikke? Det var Jo, ikke bare sådan en det- lille det var fugl. ikke sådan Hvad en var den lille sådan, bit- sådan ja, her eller sådan noget? nogenlunde. Det var sådan, okay, stor, ja. Ja. Okay. Det var ikke en lille en. Hvad vil du gerne spørge? Kan du i virkeligheden godt lide at være ude i skoven? Der bliver spurgt, Carla, om du i virkeligheden godt kan lide at være ude i skoven. Altså, når jeg er derude, så kan jeg nogle gange godt lide det, men jeg har svært ved at tage mig sammen til at tage. Og alene, der er det nok måske lidt kedeligt. Ja. Men hvis man har en grund til at tage derud, så er det meget sjovt nogle gange. Mm-hmm.
Der er nogen, der spørger herinde, hvordan kom du med i filmen, Carla? Jeg tror, jeg blev eller jeg fik i hvert fald at vide af min mor, hvis at der var nogen, der havde spurgt, om ikke jeg ville komme til casting på filmen, som er det, man gør, når man skal finde ud af, hvem der skal være med i filmen. Så tager man til casting, og så spiller man en scene, og så kan de så se, hvor god man er til at spille skuespil. Og så, jeg ved ikke engang, jeg tror, jeg var derinde et par gange, både med broren og Sofus og faren, for at se, hvordan det var. Og så ved jeg ikke, om I valgte mig, eller jeg tvang jer mig med. Jo, og vi filmede det også der, og Ja, Jakob lavede en masse øvelser, Ja, og det tog det er lang det. tid, ikke? Det var en lang Ja. proces. det Du var det. spillede også over for en masse andre drenge, var Ja, det ikke også præcis, ud over Alfred og Sofus. sådan? Mm. Det er sådan noget, Jakob går meget op i. Ligesom. At de passer sammen. Ja. Ja. Og Carla har også lavet en masse... Vi havde også en masse øvelsesdage før, hvor I lavede Jo, nogle det er rigtigt. øvelser og løb rundt og sådan noget. Jo, hvor vi prøvede nogle forskellige ting. Mm. Ja. Så der har været... Ja. Men var de drenge, der skulle spille med i filmen, var de blevet valgt i forvejen, før at man valgte, hvem der skulle spille Carla, eller Nej, vi valgte Carla først. valgte Carla først? Ja, og så Okay. byggede vi de andre karakterer op omkring Carla. Ja. Og et sidste spørgsmål herfra, det bliver dig, der får lov til at spørge om det. Der bliver spurgt, Carla, hvorhen du bor i virkeligheden. Jeg bor i en by ikke så langt herfra, der hedder Holte. Som, der bor jeg i et lille hus. Yes. Men hvad hedder det? Det har været spændende at have besøg af jer. Og det har været spændende at kunne snakke lidt om film. Og jeg ved godt, at der er en masse børn, både her og sikkert også på chatten, som kunne have lyst til at stille en masse flere spørgsmål. Men vi vil slutte herfra nu og sige tak til jer, fordi I kom. Det var super hyggeligt. Så det skal jeg tak for. Og tak til jer. Ja. Fordi jeg har lyst til at se filmen. Ja. Og fordi at I har siddet så stille og roligt, mens at vi har snakket. Så yes. Jamen, det er fint.